Hej og velkommen til Danish Gamers. Mit navn er Benjamin. Og ham der vi sidder og hedder eller noget. Mikkel. Okay. Det er vores første video. Hvor der vi ser vores stemme, blandt andet sådan ting, som vi nok højst sandsynligt fjerner. Det I ser på mig er, som jeg ved ikke engang hvad skoven er. Det var jeg fik lige min HDPVR til du i går. Og det døde så ret noget. Men jeg fik det til du i går, og så ville jeg bare lige optage det, men så optagede jeg til det der. Og vi spiller hardcore. Jeg bruger squad med target finder, laser sight og quick draw. Ja, Undskyld, vi laver en commentary. Og jeg spiller sammen. Det bliver overhovedet ikke normalt commentaries. Det bliver hvor vi var normalt så spiller. Jeg kommer til at stå på optagelsen, og jeg dør igen. Det er fucking irriterende. Jeg dør fucking. Og jeg køber snart en ny computer om undskyld. 2-3 måneder. Ja, 2 måneder cirka. Vi vil bare lige fortælle lidt, at det er en ny kanal, og link altid. Del meget gerne til jeres venner. Vi har lidt planer. 10 subs. Viser vi vores ansigter. Og 20 subs, der er det vi medtager en person i vores leech. Eller vores klan. Ja, vi har en leech, vi har en leech play klan, eller vi har en klan, som vi først lige har begyndt på, fordi vi er ret dårlige til leech play. Jeg tror, jeg er kommet op i Silver 3, eller nej. Jeg tænker på Clash of Clans. Ja. Jeg tror, jeg er kommet op i Silver. Nej, Iron, eller hvad fanden er det hedder? Ja, jeg ved det ikke. Men vi har i hvert fald også en anden, vi har en af Benjamins venner også, som hedder Sofie Marie, hun er også med. Men der bliver selvfølgelig lagt en video ud med de 20 sub special, og derfor klarer vi selvfølgelig mere om det. Og Benny sidder og tykker på tyggegummi. Men vi ville egentlig også bare lige fortælle om, at det er en ny kanal. Og lige nu bruger du PDW. Ja, lige nu bruger PDW. Jeg ved godt, det ser rigtig klam ud, at jeg bruger target finder til den, men det er mega overpowered til den. Altså, jeg var ham, der får med. Du dør. Ja. Så får du meget den der penge. Ja. Det lyder så igen. Hvis du bare kunne op til min skærm, jeg gør det jo 10 gange bedre end dig. Egentlig ikke. Men altså, jeg synes, det var egentlig... Meget aktivt med den flyve. Ja. Det er ikke rigtigt, men også det er tykker i munden. Nej, men det var... Det kan godt være, at jeg mumler lidt, men det er fordi, jeg har meget mundvand. Lidt, ja. Det var det, jeg blev så sur over. Jeg blev så sur i den der bane. Og jeg vil også lige sige, at inde på Xbox, I kan spørge mig derinde, jeg hedder Skateboard Boy. Det er fordi, da jeg gik på min gamle skole for 2 år siden, der stod jeg meget på skateboard. Og det gør vi så ikke mere. Nej. Der ligger vores Xbox Live-navne nede i description. Og i vores mail står også nede i description, vores personlige mail. I skriver til os. Ja. Vi adder ikke Skype. Nej. Vi mener, vi sådan... Klan eller Leech eller... Ja, det som der bliver udtaget til Leech, skal vi have Skype på, og skal være villige til det. Og højt sandsynligt også. Altså man skal ikke ansøge om at komme med i den, hvis der man ikke vil snakke, eller man bør ikke vise ansigt, men bare snakke. Ja. Og det meste af kommunikation går over Skype. Ja, du behøver ikke snakke. Nej, helt. Helst snakke, men altså det... Ja. Det er først, der er selvfølgelig mere video. Undskyld, jeg er syg, eller jeg er sådan lidt halvsyg. Ja. Og det var egentlig også bare det. Og jeg kommer nok til at være lidt trist her på det seneste, fordi der er en rigtig god ven fra min klasse, der er gået ud i dag. Hun død. Nej. Okay, hun er ikke død. Det var det YouTube. Ja. Vi ses YouTube. Her kommer der lidt dubstep. Vi ses i næste video.